aller sidste spørgsmål, jeg gerne vil høre dig om, det er den her utrolige foldevase, som jo pryder dronningens spor hver eneste nytår, når hun holder sin tale, og som også står i min stue. Ja. Så hvordan kom den? Den er dog ikke med til den, der står i dronningens. Nej, det er den ikke, og den bliver heller ikke pyntet hver over dig, desværre. Den er lavet specielt til det, og den er faktisk min, der står heroppe på loftet. Hvordan kom den? Det kom så til, at hendes frisør, som er min gode ven, Paul fra Jean Leonard, Paul Nøjlund, har sendt hende buketter altid til nytår, eller en speciel buket. Og det fik jeg så hurtigt overtalt ham til, at nu laver vi det på en anden måde, for nu laver jeg det i den der specielle foldevase, jeg nu har lavet til det brug. Og så fik han jo lov til at præge ham det. Men det kunne jeg jo ikke få. Og du pynter den stadigvæk hver eneste år? Ja, selvfølgelig. Så er det jo ikke nytår. Nej. Hverken for os eller dronningen. Men vi vil glæde os til bogen, og vi vil glæde os til nytår. Og så vil vi sige tusind tak, fordi du vil lige bruge tid på os her på din travle dag. Om lidt er butikken fyldt med glade gæster.